Betalingsporter.com præsenterer Uber med WooCommerce. Integrer Uber i virksomheten, din fleksibel fragt. Pris i samtid baseret på handlevogn. Fleksible priser tilpasset. Ordregenerering fra netstedet dit. Samtidssporing med geolokalisering. Varsling på e-post leveringsstatus. Kasseoptimaliseret venlig oplevelse. Google Maps og autofuldføring med geolocation. Webhooks bestillingsstatusstyring. Flere varehus med geolocation. Tidsplaner og virkedage personligt tilpasset. Forberedelsestid og produktet. Støtte for markedsplads flere sælgere. Cancellering af Uber-bestillinger fra WooCommerce. Offline salg på e-post og telefon. Personalisering af fragtmetoden i henhold til virksomheden din.